Du må sgu da i Sønderhusparken, din fede lort. Jeg kunne ikke huske, hvad jeg skulle sige. Jeg kan ikke skrige, som du. Jo, det var da fedt. Det koster sgu ikke så meget, vel? Altså, det er sgu da fandme. Hey man, we're gonna try something. Very nice. Are you okay? Hi. Okay, nu tager vi den. Nu er den der. Ej, pigerne har kærester, John. Hvad fanden er du gang i? Goddag, goddag, den her! Åh, for fanden, mand. Synes du ikke, du taler en lille smule om det her? Lad mig lige gøre mig færdig. Det er et frækt område, ikke? Altså, man skal huske at spise masser af fisk. Altså, det er anbefalet. Okay. Ja. Kom. Lad os lave sådan noget. Kom nu. Ja. Ja. Det var en god forklaring. Var det rigtigt? Du kan godt lige svare mig. Du kan godt lige svare mig. Ja, godt. Vil du beholde de 50.000 kroner, eller vil du... Skal jeg tage et jysland, der bare flyder bare savn ned med hovedet på dig, mand. Prøv det igen, ikke? Okay.